Aløjsa, så er det den 16. juli. Det er min fødselsdag i dag. Jeg tænkte, jeg lige ville prøve at vise lynhurtigt, hvordan mine tomater de ser ud nu her. Den 16. juli. Prøv at se, jeg bruger de her hjemmelavede kapillærkasser. Nederst et vandfad, så er der to nedløbsrør, der går hele vejen igennem, og så lige en centimeter op i den øverste kasse, som er fyldt med lækker, lækker levende jord. Det sørger jeg for at vande også. Og fra med forskellige gødningeblandinger, blandt andet fiskegødning. Og så tænker jeg bare, jeg vil prøve at vise det her med, at der er så mange, der siger, at en tomatplante, den automatisk smider de nederste blade. Og det vil jeg bare lige sige, det gør de altså ikke, hvis de har næring nok. Det giver heller ikke meget mening at smide et blad, man lige har produceret. Det er et solcellepanel. Jeg har min gurk her, den er jo også rigtig glad for at stå i de her kasser. Vi har plukket 8 agurker på, og i dag der kommer vi til at plukke nogle flere. 8, 10, 11, 12. Jeg ved ikke, hvor mange, men den her gurk er eddermame effektiv. Den kører hen ad loftet her og får lov til at køre videre. Det gør alle tomaterne i øvrigt også. Der kommer rigtig mange lækre tomater på i år. Jeg ved ikke, der er mange, der laver vildere tomater. Men prøv at se de her, selv bøftomaterne her, har faktisk fået til at give rigtig godt udbytte i år. Her kommer en Sun Gold. Det er altså også en lækker plant, der kommer virkelig mange tomater på. Og her er en af mine favoritter, det er Chocolate Cherry. Jeg har en lille bøf hernede, der måske er klar til servering til kartoffelsalaten i aften. Men alt i alt så ser det ud, det ser loven ud for tomathøsten i år. Nå, men i hvert fald, det kan varmt anbefales. Man kan jo selv lave noget inddækning, hvis man er lidt mere pyntesyg end mig. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvordan sådan noget der det ser ud. Så længe at tomatplanterne de vil. Og jeg ved ikke, den her Sun Gold, der går hen ad loftet her. Og dem her, jamen de er 3 meter lange indtil videre. De har fået lov til at gro en lille smule mere endnu, inden jeg klipper toppen. Og så satser vi på, at vi kan få modne de sidste tomater. Så jeg tror, inden jeg skiftede der, så brugte jeg almindelige plantesække. Og så var der var altid mangler. Der var altid mangler, selvom også jeg gødede ned i kapillærkassen. Og jeg tror simpelthen, at det der plantesækkejord, hvis ikke man gør noget yderligere, bare lader det stå, så tørrer sækken faktisk tit helt op. Og det vil sige, så er der kun lige plads til, at rødderne kan komme ned i vandbadet. Og resten, det er sådan set dødt. Der er ingen bakterier eller noget som helst, der kan forsyne planten. Og så får de mangelsymptomer. Men sådan her, 2 stykker i hver kasse. Og 2 stykker i hver kasse er altså rigeligt. Det kommer til at give et fint udbytte. Det virker bare. Og så synes jeg, det er fedt det der med, at jeg tager lige låget af, da jeg bare stiller sådan et låg her i midten, for at der kan stå et eller andet derinde. Men det der med, at man kan komme ned i jorden, jeg graver godt nok ikke ned i jorden. Til efteråret, så klipper jeg resten af planterne ned, og lægger ovenpå, og så lægger en plastiksæk henover. Og så lægger det at kompostere og bliver til orme, mad og gødning i løbet af vinteren. Og så spiller det sådan set. Næste år, så planter jeg bare tomatplanterne ned i det samme jord. Og jeg skal lige huske at sige, det er altså 5. eller 6. år i træk, jeg kører i nøjagtigt det samme jord her. Det er det der med at skifte plantesække ud hver år. Det, når man tænker på, hvor mange plantesække det er, så er det helt fjolle. Fuldstændig fjolle. Så